Så kom halv 11. Fik lykke sig på en halv time på øjet, tror jeg. Så jeg lige op kort. Nu jeg vil lægge mig igen. Så jeg har høfeber. Det er sådan helt stoppe. Så jeg vil lægge mig igen. Men YouTube-penge er kommet. Som op. Men det er så ikke 10.000 kroner desværre. Det var lidt under 3.400. Så må gemme 2.000. Må gemme 2.000 af dem. Og der er plus, sker en masse her i juli. Kasker dit lukker. Så jeg kan ikke finde ud af, hvor mange penge jeg er tilbage i juli. Så det er mellem 2.000 og 3.000, jeg er tilbage. Minus 1.300. Så der er altså ikke særlig meget der. Altså plus YouTube-penge, men der er så ikke den første, der er lang tid til. Det er altså kun tirsdag. Så jeg skal ikke nogen steder i dag. Må komme igennem resten af ugen og førtidspension fredag. Og så lige få betalt det her. Få det betalt. Sæt en streg over den der. Så der er tre afdrag tilbage. Og så kan jeg nedsætte med antal afdrag fra 4 til 3. Så det er så stedet til 4 gange 2.100 kroner. Så jeg er ikke rigtig sovet det. Jeg er ikke sovet nu. Jeg har ligget en halv time og sådan helt væk. Der skulle være rekord meget af pollen. Jeg læste jeg nogle par dage siden eller uger. Der er rigtig meget af pollen i luften. Og det er også lidt, det trykker på mine ører. Og så er jeg så tandpine samtidig. Men det vil jeg gå lidt væk nu. Så må stoppe med at spise det der slik og chips. Der er mange tænder, der er øller. Så kan jeg ikke tykke det der hårde chips går ned i mit tandkød. Så, men altså, det var ikke min plan. Resten af mit liv skal være sådan, at jeg bare skal være rundt i min lejlighed. Så jeg skulle også gerne komme ud og opleve noget om det. Så jeg har også den nødt til at tænke på, at der skal betales en masse penge. Jeg er også nødt til at tage hensyn til det her, så jeg kan ikke bare være ligeglad med det her. Og bare fare afsted og købe løs og sådan noget. Fordi jeg ved godt, hvor mange penge der er og sådan noget. Jeg har ikke engang nogen så jeg kan regne ud. Jeg ved godt, hvor mange penge der er i næste måned. Der er ikke særlig mange. Der er mellem 1.000 og 2.000 tilbage i næste måned, plus kassekreditten lukker. Så det er jo smartere bare at komme igennem. Bare komme igennem den uge og få mit førtidspension og så lige få betalt mandag. Så jeg kommer alligevel ikke, jeg skal ikke på sommerferie noget, fordi jeg kan ikke holde sommer uden penge. Så man kunne godt bare tage til stranden. Man kunne godt tage op til Norge, som jeg har ikke været nogen steder i mange år. Ja. Så jeg skal i hvert fald ikke op til stranden nogen steder i dag. Og heller ikke i morgen. Heller ikke på fredag. Jeg har heller ikke nogen bil. Jeg har ikke nogen kørekort og bil og sådan. Jeg vil lægge mig igen. Jeg har høfeber. Jeg vil lægge mig igen.